Er du klar, Kian? Ja. Er du sikker? Mm. Okay, så kører vi. Mac'en eller pizza? Pizza. Marcelo eller Eden Hazard? Eden Hazard. To assist eller et mål? Et mål. Perfekt indlæg eller perfekt trick? Perfekt indlæg. PlayStation eller film? PlayStation. Genpres eller possession? Possession. FIFA eller Call of Duty? FIFA. Sverige eller første division? Sverige. Altså, nu bliver det alvor, ikke? Taylor Swift eller Beyoncé? Beyoncé. Du var i tvivl på den? Ja. Taylor Swift har lavet bangers, men Beyoncé, hun er next level.